Jeg synes, det er fedt, at unge de har en indflydelse på, hvad de gerne vil lave, fordi der er rigtig mange. De gider ikke, de synes, det er kedeligt, og så er det jo, at når man så selv har en indflydelse på det, så bliver det jo netop fedt. Jeg synes, det er vildt spændende at være her, fordi man møder andre unge. Det har været mega hyggeligt, og jeg har mødt nogle mennesker, og det har været skide sjovt.